A suspected gunman is dead in Copenhagen. Because gunmen have opened fire on a cafe in the Danish capital Copenhagen. Og dermed er det et terrorangreb. Tænkte jeg. Og så blev jeg faktisk bange og tænkte, hvad kommer der nu til at ske? Jeg blev meget overrasket og meget chokeret over, at sådan noget kan ske i Danmark. Det kom som et chok. Tænk, at sådan noget kan finde sted i vores land. Våbenloven skal ændres nu, så vi ikke risikerer, at der sker terror på dansk jord. Alt andet er uacceptabelt. Som jeg ser det, så synes jeg, at man skal satse meget mere på det forebyggende arbejde. Jamen, jeg ønsker, at våbenloven skal ændres radikalt. Hvorfor skal jeg lægge ansvaret for mit liv i andres hænder? Militærangreb i Danmark burde ikke have fundet sted. Gerningsmanden var på statens radar, tidligere kriminel historie, og spurgte hans venner og bekendte, om hvordan han var, fik man et entydigt svar. Manden var ekstremt farlig. Prøv at forestille dig, hvis andre mennesker i lokalet ved Krudttønden har haft adgang og mulighed for at bruge deres våben. Situationen havde i så fald set markant anderledes ud. Vi har undgået skyldige menneskers død, og vi har undgået at et helt land skulle falde i sorg. Staten skal kun bestå af militær, politi og domstol. Staten skal ikke bestemme, om den forsvarer dig eller ej. Terror i Danmark er noget, vi umuligt kan forberede os på. Men vi kan ved hjælp af rigtige redskaber undgå, at flere menneskeliv går tabt. Vi bliver nødt til at erkende, at politi og militær ikke altid kan være der, når vi har brug for dem. Mennesket er trods alt fornuftigt, velovervejet og i stand til at træffe egne beslutninger. For hvad gør vi, når politiet ikke er der til at forsvare os? Staten viser mistro over for os. Nu tror jeg nærmere, at det er os, der skal vise mistro over for staten. Det er tid til at give magten til folket. Hvorfor er det, at politikerne frakender os retten til at kunne forsvare os selv? Ved at have adgang til våben og sørge for, at folk uddanner sig til ansvarlig brug af våben, kunne situationen ved Krudttønden have været ændret. Våben er ikke til for at tage liv. Våben er til for at undgå, at uskyldige mennesker bliver dræbt. Terror er en stor frygt, og vi må ikke lade terroristerne sejre. I Danmark er det tid til, at vi anerkender truslen. I Danmark er det tid til, at vi står sammen, uanset udseende, race eller religion. I Danmark er det tid til, at vi slår tilbage. Vi kæmper for et fælles mål. Vil du være med?